40 år, ja, det er der ikke mange klubber, der bliver. En af de klubber, der har holdt ved i 40 år, det er Munkebo Skytteforening. Vi var nede til deres åben hus arrangement i anledning af jubilæumet og fik et snak med formanden, Poul Erik Mogensen. 40 år, det er lang tid. Ja, det er en lang tid for en forening også. Og det har været en dejlig tid. Kan du forklare lidt om, hvordan det startede hernede i sin tid? Det var en lille flok på en 6-8 mand, der startede foreningen hernede. De startede hernede med, at man havde klubhus her, som desværre brændte for nogle år siden, og som man så bygget op igen. Hvor man havde et af de første skivetræk, håndbetjent, med gamle cykelhjul. Og så kørte stille og roligt siden. Hvad er det, der sådan har udviklet sig gennem årene her i Skytteforeningen? Skyningsteknik og selvfølgelig dejligt børnearbejde med det også. Flere børn jo nemmere går det også med at få den forening til at køre. Jo. Hvordan går det med det, og skal jeg trække nye medlemmer til? Tilsyneladende er meget godt i øjeblikket. Vi er i hvert fald gået fra omkring nummer 60 op til og lige omkring de 100. Så det er lige godt. Hvad er så fremtiden for en klub som Munkebo Skytteforening? Den er jo stadigvæk og skal dyrke sporten, altså skyning. Og så ellers simpelthen bare dyrke skyningen. Hvad er det, der får dig som person til at engagere dig i sådan en klub som Munkebo Skytteklub? Jeg blev engang inviteret med til skyning, og det er min søn og min svigerdatter på det tidspunkt. Og jeg sagde, hvad fanden skal jeg der? Men okay. Det er simpelthen bare den måde kammeratskab i foreningen, og så simpelthen skyningen. Hvordan skal I så fejre den her dag? I dag stille og roligt med en reception. Dem, der kommer, de kommer, og så ellers har vi regnet med en foreningsmedlemmer, skal have en jubilæumsaften en gang i næste måned. Så bliver det skudt ind med nogle krutter og kuglerne? Ja, det gør det også.